Godt så. Hvis I, hvis man har sit lys valgt, så kan man sige, at der er noget, der hedder en light shape, og der kan man som regel se på den, hvordan at ens lys ser ud, hvis det er, at man ikke lige kan se det over i viewporten af en eller anden årsag. Men hvis vi nu justerer det her lidt ind, så kan vi lave noget lys, der ser sådan lidt interessant ud. Sådan en pære her, den har typisk sådan lidt orange lys, så hvis jeg klikker på color her og giver den lidt saturation, og så trækker den over i den sådan lidt orange nuance der, sådan. Og så kan man styre intensiteten her, så sådan et eller andet. Sådan noget i den stil her, det er jeg godt tilfreds med. Så bliver der meget mørkt i resten af scenen. Lidt afhængig af, hvad for en renderingstype man bruger. Nu tager vi ligesom den gammeldags metode. I den gammeldags metode, der vil man lave lys til at lave alt lys. Det lyder lidt pudsigt, men dybest set, hvis vi kigger på lokalet her, så lige nu, så er der to steder, lyset kommer fra. Lyset kommer ind af vinduerne, og så kommer der en lille smule lys fra skærmen, noget elektronik eller. Men det er primært lyset, der kommer ind af vinduerne. Og det kommer jo den her vej ind i lokalet. Men derfor kommer der jo stadigvæk lys den anden vej. Og det er fordi, at lyset, det bouncer, kalder man det, på især alle de lyseflader. Det er jo sådan den måde, lys fungerer på. Fotoner, de rammer noget, og så jo afhængig af overfladens beskaffenhed, så afsætter de noget energi der, og så har de noget lys med et andet sted. Og det er det, man simulerer i Global Illumination, som blandt andet sådan nogle PBR-rendere, de laver. Men i sådan en helt skrabet udgave af en render, som for eksempel i vores viewport her, der beregner den ikke sådan nogle ting, fordi det er tungt. Det er sådan noget med at sige bing, bong, bing, bong, bong. Det tager lang tid. Så det man gør, og det er den måde, som alle de animationsfilm, der er lavet for mere end 5-10 år siden, der har man gjort det på den her måde. Der har man selv skulle lave lys. Så vil man sige, i det her lokale, så vil man have noget lys, der kommer udefra, som er det kraftige lys, som kaster skygge og hvad ved jeg. Og så vil man lave noget lys selv, som ligesom kaster den anden vej fra væg og sådan nogle ting. Så i det her rum, for ligesom at skabe en balance til vores spotlight, der vil jeg lave noget, der hedder en directional light. Det er den, der ligger her. Man kan også sige create lights directional. Det er sådan set det samme. Så jeg kan se, der kommer sådan en ind her. Og jeg kan lige gøre den lidt større, så jeg bare kan se, hvordan den er. Det er sådan en pil. Og den kan man dreje rundt. Og så styrer den, hvor lyset kommer fra. Så hvis jeg nu ligger den her måske. Og så vil jeg gøre, for at have et kontrast til den her lidt orange farve. Og hvis man nu siger for eksempel, vi gerne have sådan til at være lidt natagtigt, så gør vi den her lampe en lille smule blå. Saturation og noget blåt. Det er måske lige overkanten. Sådan der. Og så vil vi have, at det ikke skal være ret meget lys. Det skal bare lige være lidt lys. Sådan at man kan se, at nu kan vi godt se det, der er i rummet, men det er ikke det, der er det primære. Og man kan også diskutere, om man egentlig vil have skygger på, eller man ikke vil. Så hvis vi slår skygger fra, så kan I se, at så er der kun de primære skygger tilbage. Det andet, det er mere sådan noget diffus lys. Man kan også lave det med noget, der hedder et ambient light, men det er lidt nemmere at sådan forholde sig til et directional light. Sådan her. Så nu har vi sådan set lyslagt vores scene. Det er egentlig fint, når man kan vælge, at den skal komme fra en vinkel. Man kan også sagtens forestille sig, at der var et vindue i scenen, som man havde noget lidt kraftigere lys, der kom ind af og sådan nogle ting. Og så lavede man de her bounce lights rundt omkring. En anden ting, man også nogle gange gør, det er, at man får ligesom at gøre scenen læsbar. Det er, at man laver noget, der hedder rim lights. Altså lys, som bare rammer lige kanten af en overflade. Hvis jeg nu prøver at lave en ny directional her, den er lige lidt kraftig, men skidt med det. Så jeg lige drejer den rundt, så den egentlig kommer fra den anden side af. Og når jeg så drejer den her lidt, forhåbentlig, så kan I se her, så begynder den ligesom at, og hvis det her det var renderet pænt, så vil den begynde sådan at aftegne en silhuet på
på objekterne. Og det giver separation eller adskillelse fra forgrundselementer og baggrundselementer. Og det gør, at vi bedre kan læse scenen, vi kan bedre se, hvad det er, der sker. Så det bruger man tit i sådan storytelling, hvis man har, hvad ved jeg, Sully, der står i en mørk gang. Jamen, så har man sandsynligvis noget bagbelysning på ham, så man lige kan se lyset, der lige sådan lever lidt i hans pels eller et eller andet. Så det bruger man også nogle gange. Det skal vi nok komme tilbage til. Nå, tilbage til den her opgave. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal lave en lille animation. Og der er to animationer i den her. Jeg vil lave en lille smule animation på lampen. Og jeg vil have den her til bare 150 lige nu. Kan vi se vores tidslinje, den er 100 eller 300. Så jeg sætter den til 150, sådan der. Jeg går til billede 1. Og så tager jeg min eco-handle. Og hvor I kan hente sidder fast på. Det sidder fast på en locator, tror jeg. Og den kan vi ikke se, fordi oppe i den her show-menu, der er vores locator slået fra. Så hvis jeg slår locatoren til, så dukker den op der. Og så kan I se, så sidder der sådan en grøn locator her. Og den kan jeg bruge til at styre lampen. Så jeg tager i billede 1, sætter jeg en key ved at trykke på S. Man kan også gå i animationsmenusættet og sige key, set key. Vi kan se, det er hotkey S. Så jeg trykker bare S. Og hvis jeg lige går i channelboxen, så kan I se, når jeg trykker S, så bliver de røde herover. Der kommer også en rød streg hernede. Og det betyder, at jeg laver en keyframe i den her frame. Så den husker, hvor ting er. Den husker alle de her tal i den her frame. Hvis jeg så går hen til billede 150, og så tager jeg måske lige og drejer den her lidt, og måske flytter den lidt den vej der. Nu har jeg lige, sætter lige den der til world, så er det lidt nemmere. Og hvad var det lige, jeg gjorde der? Jo, jeg holder W nede, og trykker på venstre knap, så kan jeg vælge mellem forskellige transform modes. I husk ved hjelmen, der satte vi den til component, men man kan sætte den til world, så bevæger den sig bare i verdensakserne, ligesom den der andet hjørne her. Man kan også sætte den til object, så bruger den objektets akser. Det kan være meget smart nogle gange, hvis man har drejet en kasse, men så lige kan flytte den i den retning, den er drejet eller et eller andet. Så. Men nu vil jeg gerne have den gør. Sådan der. Og så trykker jeg S. Og det, der så sker, det er, at nu beregner den selv hele turen fra den ene til den anden. Og der kan man måske indimellem lige lave en ekstra key her. Lige lader den dreje en lille smule. Og trykker S igen. I kan se, så får vi sådan en blød bevægelse. Og I kan se herovre, den er sådan en hvad skal man sige, falmet rød farve. Det er, når man er på et sted på noget, der er animeret, som ikke er en key. Og når vi så kommer på en fast rød farve, så er det der, hvor der er en key. Så ved, det her det er en værdi, den husker. Og her, hvor det er sådan en falmet rød, så er det en værdi, den regner sig frem til. Og det gør den ved hjælp af en interpolering, hedder det. Så hvis jeg går i Window, Animation Editor, Graph Editor, så får jeg sådan et værktøj frem her. Og her kan man se nogle kurver for hver ting. Så for eksempel TranslateX, den ser sådan her ud. Det er så, hvordan den bevæger sig den vej her, horisontalt. Translate Y, den ser sådan her ud. Det er altså bevægelsen op og ned. Translate Z, rotation Y og så videre. Der er også noget på scale, men det bruger vi ikke. Så der kan man faktisk sige delete static channels, det vil sige ting. Hvis kurven ikke ændrer sig, hvis den bare er flad, så betyder det da ikke animation, fordi vi har herhen af den horisontale linje, der har vi tiden, og op og ned har vi værdien. Så hvis den ikke ændrer sig op og ned, så er det den samme værdi, der er hele tiden. Ergo, der sker ikke noget. Det, I kan se på det, jeg har lavet her, fordi jeg lavede det der lille vip, hvor jeg drejede den omkring X her, så har jeg jo også lavet keys på alle de andre ting. Og der kan I se, at det laver sådan en lille funky ting på kogen her, som jeg måske ikke vil have. Så jeg kan gå ind og vælge den her, og så kan jeg enten sådan rette den til, hvis jeg vil det, eller jeg kan bare slette den. Så vi kan også lige gå ind og tage fat i
den der, og så kan jeg sådan rette den sådan for en pæn kurve, eller jeg kan bare trykke delete, tryk delete, og så forsvinder den, og så laver den automatisk en blød version på tværs af det stykke, så skal jeg bare huske ikke at slette den her, for den bruger jeg. Den her vil jeg gerne have væk, den der vil jeg gerne have væk, og dem her, dem har jeg slet ikke brug for. Sådan der. Så nu kan I også se, hvis jeg går herhen på, så kan I se, at nogle af dem er røde, og nogle af dem er den her falmede røde, fordi der er faktisk ikke en key på Translate X, Y og Z mere. Men der er en key på Rotate X, og så dem her på Scale, de ligger der bare. Den bruger jeg ikke. Og det gør så, at bevægelsen bliver lidt mere blød. Så skal jeg lige have lavet en animation af mit kamera også. Og det gør jeg ved at starte måske heroppe. Så skal jeg vælge mit kamera. Det nemmeste måde at vælge kamera, det er ved at klikke op i venstre hjørne på den her select kamera. Så vælger jeg det kamera, jeg er i. Og så sætter jeg en key, når jeg har anbragt den. Jeg vil gerne have den til at sidde her. Og så vil jeg egentlig gerne bare animere sådan et stemningsbillede, hvor jeg sådan bevæger mig ind på bordet her. Så jeg går hen til 150. Og så kører jeg lidt ind. Og måske lige lidt rundt. Sådan der. Og så sætter jeg en key her igen. Og så kan I se, så får jeg sådan en bevægelse, der ser sådan her ud. Og så ligger der et eller andet, hvad ved jeg, et logo, eller et eller andet spændende på bordet, eller planerne til Fort Knox. Så det er det næste, vi skal gøre. Det er at lave sådan en lille animation.